Nej, nej, man sidder bare sådan her. Okay, så er der kaffe. Spørgsmålet er, om man skulle... Jeg tror, at det er kvinde. Min mors søster. Det er bare så ubehageligt. Alle dog, de har lavet. De har jo Christoffer, stop! Christoffer! skulle ligge der til. Se, hvordan faren han er helt. Han stopper med sivene. Ja, for han skal jo se. Han skal jo se. At motorcyklen kan svømme. Han skal se minder på gamle dage. Når du er blevet taget på et eller andet tidspunkt, hvor der er dyr, så tror jeg, at de kender. Jeg har slet ikke fået noget. Hvad laver du? Jeg laver film og løber kapløb op. Det er også sødt. Det hedder det nyt der, og det er sødt, har i baggrunden af huset. Er der Nu skal I bare se, hvor fint det er derovre, vi er. Vi tegner noget. Eller man skal finde på noget. Så skal man prøve at vise det. Hvor blev ham den lille Christoffer af?